Velkommen til denne læringsvideo, hvor vi vil fortælle omkring søjler og arkitektsøjler i Revit. Under menubaren, under Structure, har vi vores søjler. Ved at klikke på bilen, kan vi se, at vi kan vælge mellem arkitektsøjle og en ingeniørsøjle, altså en bærende søjle. Vi vil lige prøve at vise forskellen på de to søjler her. Vi tager lige først vores arkitektsøjle, eller undskyld, konstruktionssøjlen, og vælger igen en dimension, som vi vil arbejde med. I vores template, der ligger der de her prædefinerede, så vi tager en HB 200, og så kan vi sætte søjlen ind. Sådan. Man sætter altid søjlen ind i center, det vil sige, når vi vælger søjlen og skal trykke move for eksempel, er det altid center, vi tager fat i. Der er flere måder at placere sine søjler, hvis der man har et grid-system. Den ene er, at man går ind manuelt hver gang og placerer en søjle. Den anden er, at slår det ind der, at vi går ind og tager igen, klikker på columns, og så vælger vi add grids. Sådan. Og så markerer vi de grids, vi gerne vil have søjler på, så det vil sige, så placerer den selv søjler i, hvad kan man sige, der hvor de krydser. Så det findes, nu kan vi så se, at vi har 6 søjler, der står ved siden af vores lille hus. Sådan. Så på den måde, så kan du hurtigt få genereret dit søjlesystem. Hvis vi lige går ind i stueetagen igen, og tager fundamenter, og så trykker vi. Og her kan vi også vælge grids. Og så går vi simpelthen ind og vælger de grids, hvor vi har placeret vores søjler. Sådan her. Og så vil der lynhurtigt blive genereret et punktfundament under søjlerne. Der er så forskellige typer søjler herinde i Properties'en, hvor man kan vælge lidt forskellige typer, og der er forskellige justeringsmuligheder i typerne. Der vil jeg ikke komme nærmere ind på i den her video, men I kan prøve at se forskellen og lege lidt med de forskellige typer. Hvis vi lige går tilbage til de to, som vi snakkede om, altså arkitektsøjlen og ingeniørsøjlen, kan vi gå ind og så sige, jamen vi tager en ingeniør, HIB for eksempel, og så skal have den placeret ved vores væg. Det kunne for eksempel være et eller andet til en afstivning. Sådan her. Og så tager vi en arkitektsøjle. Så skal vi ind i her, og så tager vi architect column. Sådan. Og forskellen på de to her, umiddelbart, når man ser på dem, er ikke den store. Vi har en form for en betonsøjle i det her tilfælde. Og så har vi vores HIB-profil. Det kan også være et beton-ingeniørsøjle. Men forskellen på de to her, det er, at når vi tager vores arkitektsøjle, sådan her, og trækker den ind i vores konstruktion, og så ind og tager fat sådan, så vil den smelte sammen med vores vægelement. Her kan I se. Og så har vi mulighed for efterfølgende lige at merge den på plads. Sådan. Nu kan I se, at vores arkitektsøjle sådan set har formet sig omkring vores ingeniørsøjle. Og hvis vi lige går ud i 3D, sådan her, og lige slår vores 6-inbox til. Sådan her. Med her, kan I se, at arkitektsøjlen har placeret sig fint omkring ingeniørsøjlen, og isoleringen kører med ud i søjlen. Så det er en god måde at arbejde med de to forskellige typer søjler på. Det var det, jeg ville fortælle om søjler i denne video. Tak for nu.